Velkommen til jer alle sammen. Bang, bang. Simpelthen bare i gang med at spille en omgang Cleaner. Det eneste jeg ved, det er, at vi skal gøre rent. Og så er det noget med blå og alt muligt, ja. Ja. You can work hard through your whole life, but sometimes even that's not enough. When a person struggles to make ends meet, it's easy to become desperate. As it turns out, one short call can hold the power to change it all. But the question is, should you really take it? Ja, du skal sgu da tage den, så vi kommer i gang med spillet. Mr. Kowalski, I fucked up. Ja. Det kan jo også noget. Så er vi klar til at gøre noget. Vi har handskerne på det hele. I'm not sorry. I needed to bail. I have to be cautious. Er det en Are you kriminel, eller hvad? serious? Det er det We nok. had a deal. Just go to apartment 23. I hid the key near the door. You won't miss it. Money is inside. Fine. Se. Son of a... Okay, vi skal Is clean that sådan how op. you raised your son, Paul? Og lidt tools, og vi har hænder som tools. Det plejer at være meget godt at have det. Så. Smokey. Han har set på snevejr imens. Det er også meget hyggeligt. Han har kigget på... Hvad er det her? Hvad er det her? Skal vi slå her? Okay, meget cool. Så kan jeg vel lige ødelægge noget her. Det får lige en bajer. En bajser, du. How could anyone even live here? Hidden apartment. Har vi lygte? Har vi et eller andet? Det er pænt mørkt. Nå, vi har noget her. Hvad står der? Tiptoe. Det er noget med noget Neighbors dyr. can literally Man eat ikke you. må. Og der var lige probably somebody's entire money. savings. Hvad er der derinde? Meget interesseret i, hvad der er derinde. Der var lige en pakke smokes. Hov, der var lige en 100. En 100 lags der til os. Og der var en... Hvad? En nøgle? Someone's lucky keys. Der er lucky keys. Lucky keys. Lucky keys. Okay, det... Jeg tror ikke, det er noget, vi kan komme ind i. Nej. Okay. Så stikker vi der bare af igen. Okay. Så kan vi være der. Nå. Skal vi komme den her vej? Det kan vi også ødelægge. Underestimate Dad's strength. Nej. Nej. Jeg tror lige, vi går ind den rigtige vej. Går lige den rigtige vej. Nå. Sådan, så kører vi. Og velkommen til. Husk subscribe, hvis I vil have flere af de her cleaning videoer, hvor I ser mig bare clean det hele op. Whoop. The key should be here somewhere. Det er meget pænt. Jeg er lidt snottet, men det skal nok gå. Så, hvor er nøglen? Nå, der. Væk med dig. So that's where you put it. Sådan der. Hvad står der her? Til den idiot, som bor herinde. Jeg er virkelig syg af dig. Sick of hearing the hippie music every single night. Så hver eneste hippie musik hver eneste dag. Check out the hearing, looking friends. De er mærkelige... It's a pretty tough neighborhood from what I see. De... Okay, det ser ikke godt ud. Okay. Og hvordan får man så? Det gør man der på hjulet. Okay, der er vand i den. Som man siger, ja. Der er vand i den. Vi skal bakke rent. Halvt gør vejret herinde. Låse døren op. Hold op. Har vi også en spand? Ja, jeg så vi havde en spand der. Bup. Så har vi kørt det. Super. Så har vi den her. Så kan vi gøre lidt mere rent.
Det er lækkert nok. Lige dybt den. Sådan. Det er et meget flot spil faktisk, det her. Det er meget clean. Det er meget clean. Det er meget clean, det her. Hold da. Kom til at trykke på Q. Her. Sætter vi der. Der. Det er meget sådan hygge, selvom det er ikke lige... det er ikke så lidt... Ganske det være et hyggespil, det her. Når der er så meget blod på det hele her. Og blod over det hele her. Og det er jo kun godt nok. For så kan vi tjene en masse penge. Masser af penge. Giv mig penge, giv mig penge, giv mig penge. Så er vi klar. Sådan. Åh, kæft, det bliver clean det her, mand. Så åbner. Okay. Ja, der var prøve at skubbe til spalten i stedet for put. Jeg tror, vi har brug for lidt mere nyt vand, for jeg kan se, det bliver lidt blodet, det vand der. Der kommer lidt rød farve lige ned i. Og det var det der vindue, vi ødelagde, ja. Kan vi stille det her? I didn't know I signed up for Fuck. Og madrassen. Der blev den blå, okay. Så viser den, hey, du har gjort det, du skal. Du er en ordentlig mandemand, så det er helt i orden. Lad os lave en slasker. Her, slask. Skal du have en slasker? Ja, jeg skal. Jeg skal have en slasker. Vi skal hellere dyppe den i noget vand. For det vi kan have. Der ligger mobiltelefonen med et et-tal på. Jamen, den kigger vi lige på lige om lidt. Skal lige have gjort rent her. Vi gør lige rent her. Sådan her gør vi jo. Hold op. Meget fedt det der med, at de viser, at der det er snart ikke klar mere med alt det blod der. Det er faktisk cool nok. Det kommer til at vælte rundt med alle de ting her. Så nu er vi snart klar til at tage telefonen. Lige høre. Sådan. Den skal lige lyse blå der, før den er klar. Sådan. Så er den klar. Nå, lad os lige prøve at tage den telefon her. I need to talk to you. Can't we just do it over the phone? No, we can't. Stop sneaking around and drag your ass over here. Easy, bro. I am on my way. Okay. I'm waiting. I'm waiting. One of them is dead, and the other one is screwed. Jeg venter med en stor bøf til dig. Når du kommer ind. Okay. Det er bare chilleren. Yep. Tak. Jeg var lige ved at sige, det er mega chilleren det her, bortset fra at det her, at jeg rammer de stole der hele tiden. Okay, den stopper egentlig at blive ved. Det er da bare cool. Den stopper simpelthen egentlig lige at blive ved med at bare tørre op ad væggen. Ja. Men der er også meget blod. Det er der. Bum, men der. Giver vi den bare noget gas, vi gør. Giv den noget gas. For fanden, mand. Fyre den af. Okay, der er lidt skæv. Så er der der. Så gør vi rent. Så bliver den blå. Okay, men der er også streger faktisk. Hvis man kommer til at trykke videre efter, at den automatisk stopper egentlig og feje videre her. Hold da op. Det er godt nok meget op på loftet her, vil jeg sige. Det er det. Ja, vi skubber lige lidt til dig. Hold da kæft. Det kører bare derude af. Kan I mærke det? Det er fandme lækkert. Vi er lidt snotsen i detsen, fordi vi skal ud og rapetsen. Ja, det er sgu skønt. Og det er helt op. Det bliver godt nok blodigt hurtigt, det her.
Okay, så kan man se det simpelthen. Jeg vil nok hellere lige få tømt det vand her. Sådan, så vi kan gøre det helt klar igen. Men det er nemt, det er bare lige swoop, og så har man rigtig gjort spanden og det hele. Altså, det er jo... Man kan sige mange ting, men altså... Effektiv, det er vi. Det... Som sagt, man kan sige mange ting, men effektivt, det er vi. Og det var det, jeg lige var ved at sige. Okay, hvad er det her for noget? Okay, så... Okay, er der forskellige? Det er der. Der. Okay, så nu går man skal meget hurtigere. Ja. Using mop here is pretty much as ineffective as mopping around. Det kan jeg se. Det kan jeg se. Det kan jeg lide. Det kan jeg lide. You Så should use a kører vi. sponge. Hold nu op med din sponge-ting der. Nu har vi det her. Det går bare stærkt. Det går bare hurtigt det her. I should use a sponge. Nej, vi skal ikke use nogen sponge. Vi skal bare køre den her. All the way. Sådan, så er vi filme klar her. Der ligger også lige en mobiltelefon mere. Jeg har haft en fræk samtale om, hvordan og hvorledes de skal hygge sig alle sammen. Rigtig lækker hygge. Måske med pizza, måske med lidt noget andet, måske med noget lækkert. Men vi kan bruge den her vision ting her, og så kan den lige vise mig, hey, du mangler at gøre rent her, ja. Hvad fanden? Nå, der ligger en mere. Jeg kommer til dig. Jeg kommer ind til dig. Stab to death. Stab to death. Allegedly self-defense. Self-defense. Simpelthen at stikke ind i ryggen. Hvordan kan det nogensinde blive self-defense i? Det kan det jo ikke blive sige. Det kan ikke blive self-defense i. Nu handler det bare om at få mappet op her. Map. Så mapper vi. Map. Så mapper vi. Det. Er der med at blå, så gør vi det rent. Hvis der er mere blod, så gør vi det bare rent. That letter T is pretty incriminating. Det var godt, vi har handsker på, for ellers så er vi da lige fuck os selv. Nej, der var lige mit eget fodtryk der. Fodaftryk. Fodtryk. Tryk på foden. Fod. Okay. Skal vi lige have det her godt gjort rent? Ja. Vi kigger lige, der er lige lidt der er lidt der, og lidt på døren, og... Hvorfor lyser døren ikke op også, når man lige har gjort det rent? Nå, vi må lige ind med det her beskidte vand her. Så er det altså godt at komme noget af det der sulfur i. Så går det altså noget stærkere. Det går noget stærkere, hvad så er det? Så, på med handske igen, vel? Nu er det taget på at gå galt, det der. Hold op. Der er noget blå. En mere, eller hvad? Er der lige mere? Så skal du sige det til mig. Hell happened up there. Ja. The actual fuck. Ja, det var der. It's like our guy had another hobby. Hans anden hobby, det var hende her. Som man kan hoppe op i. Så kan man hoppe op i hende. Eller hoppe op i... Jeg ved ikke, hvad jeg siger, altså. Ja, vi skal have spanden med op. Skal vi ikke bare trykke op af her? Sådan her. Ja. Okay, så er der bare bundet hende, eller hvad? Har han bare bundet hende og hygget, eller hvad? Ja, måske lige minus hyg. Jeg tror, at det er det, han har. Det er det, han har. Han har så meget hygget sig herovre, mand. Med en ordentlig omgang blå. Vi skal lige have dig hernede. Bare lige, vi skal lige have gjort det rent her.
Nogen, der er blødt på den her stolpe her. Det er meget god musik, det der. Hvad har vi her? Why do psychos love classical music so much? Ja, fordi at det lyder godt, og fordi det er top lækkert. My stomach's already in knots. Okay, han har lært at binde ræb. Det var da meget godt, når han skulle kidnappe hende der, den ene der. Hvad er det her? Looks like Rob was a real freak. Hende har vi jo ikke mødt, hende der. Hende har vi jo ikke mødt. I Det her, det var have hende, vi never lige har mødt. gotten involved with this. Nej, det skulle du nok ikke, men nu er vi her. På grund af, at du skulle tage den telefon, ikke? Kunne vi have hygget os og haft det sjovt. I stedet for at gå jeg rundt og tage... men altså... Absolutely horrible. Ja, men nu har jeg lige set den. Det får vi penge ud af. At this Lækkert. point, might as well sell some drugs on the side. Okay, og poser her. Og poser der, og poser op, og poser ned. Altså, det... Vi kunne have haft det sjovt. Vi kunne have taget i IKEA, eller vi kunne også have taget andre steder, hvor vi bare hyggede, men i stedet Using for, mop så here laver is vi det pretty her. much as ineffective as mopping around. Nej, du mobber mig, så jeg synes lige, du skal lade være med det. Så jeg er Using mop stjernen i here det is spil pretty her, much jo. as ineffective as mopping around. Ja, det er det jo så ikke vel. Da. Jeg har styr på min Should mobbe, use a sponge. så skal du sponsre dig selv. Og hun har virkelig været ude og hygge hende her, virkelig. Virkelig hyggeligt. Men der er vel en lille smule psykopat. Should use a sponge. En lille smule psykopat har han været. Kun lige en lille bit smule, jo. A little bit, Using mop a here bit, is a pretty bit, much as bit. ineffective as mopping around. Du selvfølgelig synes, at vi skal fortsætte med den her, Using så mop husk here lige at is like pretty much as på ineffective as mopping around. YouTube. På det, du ser på lige nu, så husk lige at like videoen. Det her bliver min første video. Hvad angår det her, jeg vil lige vil sige Pokémon. Nej, det kan vi ødelægge. Så det gør vi. Luck. To end up having to cover up for a serial killer. Nå, hold nu op, du har selv valgt det, du har hygget dig, vi hygger bare. Det er hyggegame, vi hygger. She was just a student. Jeg synes, du skal stoppe med at pive. Nu var jeg 23, kunne jeg sige. Og der er ikke særgabel igen, ja. Så prøv at få det her op og køre lidt. Ja, men det er fint. Du hænger lige ude der, og... Cops will find out what happened here. Ja, men Sooner or nu later. bailer vi heller ikke. might lead them Nu to skal vi Tyler. lige have hende hernede. Tyler will Sådan surely der. lead them to me. Super. Der er ikke mere blod. Nej, okay, men der er... Ja, jeg vidste det. Der er masser. Okay, man kan holde den anden. Sejt. Okay. Okay, den skal slås i flere stykker. Okay. Vi har et billede herover også til sidst, så må den der stoppe det der. Okay, vi kan næsten have det hele i. Hvem er her? Okay, jeg stoppede den. Okay. Sådan der. Så er vi kørende igen. Vi skal lige have den her nede i hullet. Og kom så. Woohoo! Minigolf. Here I come. Og hun er røget ned i. Så skal vi bare have den her blodige spand her med. Ved du hvad, vi gør den lige ren. Rengøring med det samme. Slaske. Og så kan vi faktisk gøre sådan her. Smart. Så rører vi hernede. Det var lige ved at At least he glemme didn't det her. screw me over. Jeg så ikke engang, hvor mange monies vi fik for det der. Men vi fik nogen, og det er lækkert. Nå, jeg skal lige have fundet ud af, hvordan jeg kommer af med jer. Nå ja, det der vindue, det der blev smadret, det er rigtigt. Ja, nu ligger lige og hænger ude der, imens. Så henter jeg lige nogle af dine venner. Damn, he's heavy. Ah, I guess han har I'll put him in my spist. trunk. Han har lidt.
Han har lidt på sidebenene, og det skal vi ikke kæmpe af. Det skal vi bare synes er rigtig lækkert. Det kunne være fedt, hvis vi lå ved med at ligge og hårdt i det spil her. Og det var da ondt. Ja, du skulle have en, mand. Du skulle have en, mand. Din langhårede hippie. Så stop med the hippie. Det var ham her, der var hippien, jo. Det var det, vi fik. Kæft, mand. Aber ja, nej, han ryger lige ned af bilen, mand. Nederen. Ja, du kan få en flad. Sådan er det jo. Så, bang det. Okay. Så gør vi lige rent her. Så, det ser fint ud. Det er lækkert. Vi gør lige rent op efter os selv her. Ja. Nå, det var 1, 2. Der var en ovenpå. Der mangler en. Hvor fanden jeg skal kigge på den her. Jeg gider kigge på. Der var den der mobiltelefon der. Hvad er det her? Okay. Tyler owed him a lot of money. A lot of That's what their beef was money. about. Okay. Man mangler at betale ham. Så... Det er også givet til det. Hvis man låner ud, og så man ikke får tilbage, jo, så er det jo noget rigtigt i høj, jo. Lot of money. Lot of money. Money, money, money. Can't pick up anything with a full bag. Nej, det er fint dog. Super. Det kan vi heller ikke tage op. Så har vi lidt herinde også. Sådan. Bum. Kæft, mand. Hvad er der så tilbage? Buffen tilbage. Okay. Så nu skal vi bare... En stål. Og en... Ja, I må lige vælte rundt der engang. Skal have en med samme farve her. Nej, der. Ikke med dig. Du kan stå der. Back where Der. it belongs. Og kæft, det er smart, man. I'm slowly growing tired of this. Growing. Tired of this. Det skal stå der, jo. Det skal stå der. I knew it. I knew it. I knew it. I knew it. Skal vi have den sidste af dem her. Og jeg synes, jeg så en... Ja, det var der. Kan jeg tynde den? Det kan jeg faktisk. Okay. Og der. Og der. Ja. Hov. Hov. Sådan der. Så er vi kørende. Så er vi sgu kørende. Det er vi. Den der skal stå der, og den her skal stå... Okay, den skal stå der. Og... Så vil jeg posten med herover. Der. Og der. Og så skal vi lige have en mere med. Det var der. Der mangler en furniture, der skal moves tilbage til hvor den var før. Tjekker lige om der er noget herinde. Det var der ikke. Nu venter vi lige på det der syn igen. Så. Vi skal lige have dig med. I feel sorry for you, but if cops were to come sniffing around, I
could get in trouble. I could go in trouble, så jeg vil få ballade. Men fuck det der med, om du er død. Det er bare sådan der. Nå. Der er ikke mere. Der er en furniture, der ikke er, som den skal være. Men det går. Og kæft, du ligger dårligt. Skal vi se. Kan jeg komme herop? Du ligger præcis i et sted, jeg ikke kan nå. Det var da irriterende. Prøv at vente. Sådan der. Sådan. Så kører det. Og vi kan komme den her vej. Okay. Så gør vi det der lige det. Vi kan sætte den her ned. Smukt. Yesterday, I Der was var an en. ordinary janitor. Now, I'm dragging a dead girl to my car. Ja, ja, men sådan er det. To look out for. Sådan er det. Så får man et nyt job, og sådan er det jo. Det er jo sådan, det er engang, man kan jeg få fat i dig der. Det kan jeg. Smukt. Sådan. There you go. Der. Men jeg er 100 på, der er flere ting herinde. Ja, ved du, vi smutter bare. Og derved vil jeg sige tak, fordi I kiggede med. Det var min første video. Håber I kunne lide den. 3 Ellers bodies så in må my I, car. Is it still me behind the wheel? eller så må I lige sige, hvis det gør noget bedre eller noget. Tak for den gang. Husk at like, subscribe og alle de andre lækre ting, så jeg kan se, om I kan lide det, eller vi skal spille noget andet. Så tak skal jeg. Hej hej.